den vej. Det er jo fint. Ned til de andre, ikke også? Ja. De andre. Nej. Du skal ned til de andre. De andre heste, de er der nogen, som du skal ned til. Du skal ned til. Du skal ned til de andre heste. Ja. Nej, Max. Nej. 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 Stop. Den er blevet helt frisk i sig. Nu er vi de andre.